Hvis jeg siger selfies, hvad siger du så? Jeg ved ikke rigtig, hvad det er. Altså, du er ikke grim. Okay. Hvad, tror du, der er noget, jeg kunne gøre ved mig selv, eller gøre for ligesom at være bedre til at score damer? Altid sex, altid knep og ryge hash og knep altid. Jeg synes ikke selv, jeg er en selfie. Sådan lidt, hvis du forstår, hvad jeg mener. Hey, Oscar her. Hvis du kunne lide min trailer, så klik herunder for at subscribe for flere sjove videoer.